Vi bruger 3 spoler, Det er jo det, en generator. en magnetenergi, en magnet og en motor og en Vi har først potentiel energi. power super og en voltmeter og nogle ledninger. Bevægelsesenergi. Vi vil i gang med forsøg 2, og der skal vi ved hjælp af en motor og en magnet få spolerne til at give volt, så vi kan se heroppe på voltmeteret. Vores hypotese er, at vi kan lave strøm ved brug af magneter, som drejer meget hurtigt. Fejlkilder, det kunne være, at det er for eksempel første gang vi prøvede det, der skulle vi selv sidde og dreje rundt. Det virker ikke, fordi den ikke drejer hurtigt nok. Så putter vi en motor på, og så drejer den hurtigere. Og det er fordi, at magneterne inde i magneten ikke drejer hurtigt nok. Ja, Nu har vi den her på en 200 spoler, og den starter vi med at sætte på 1, og så ser vi, hvad det bliver. Nu prøver vi med 200 af den der, og så skal vi se, hvad udfald den får. Og udfaldet er nærmest. Udfaldet er ingenting. Ingenting her. Det er det, vi skal ud af. Det er jo sikkert, at det er bare forsøget. skal vi op på 2? Nu skal vi så op på 2, og der er udfaldet heller Nu ingenting. skal vi op på 2 volt, og her er det heller ikke noget udfald. Nu skal vi op på 3 volt, og der er heller ikke noget udfald endnu. Jamen, vi skal op på 3 volt, og der er heller ikke noget udfald. Og nu er vi oppe på 4 volt, og der begynder voltmeteret, og det er så lige så stille. Ikke ret meget. Det er en meget lille smule. Nu er vi oppe på 4 volt, og nu kan vi se, at der sker en lille bitte smule derovre. Nu har vi sat en 4 volt, og så ser vi, hvad der så sker. Nu har vi taget en 400 volt, så ser vi, hvad der sker. Nu står den på Der begynder allerede ske noget. 1,2. Den begynder allerede at bevæge sig Det er her nu. allerede et udfald med 2 volt. Måleren herovre, ved at når det er en 400 vi er på, og den er på 2. Som vi kan se her, så kommer der meget mere strøm i løbet af den her, fordi der er mange flere spoler i den, end den anden. Allerede ved 5 volt er den meget højere, end den var på den før. Og jeg tror ikke, hvis jeg skulle høre op på den. Og 6 volt her kan vi se, at der sker rigtig meget. Jeg tror ikke, du skulle høre den. Jeg er helt op på 49, så det går. Ja, men jeg tror ikke, at jeg skulle lade så højt op på den her. Resultatet er, at vi kan lave strøm. Vores konklusion er, at ved at putte flere vendinger ind i en spoiler, kan vi simpelthen producere mere strøm ved brug af elektromagnetisme. Perspektivering. Vores perspektivering er, at man faktisk kan bruge den her viden til vindmøller. Der har vi så ikke en motor, eller det er vel vinden, der er motoren i det. Og så er der en generator, og og den får så magneterne til at bevæge sig.